Goddag. Det du vil se på nu, det er en serie, som handler om højdepunkter af dansk retshistorie. Det er jo noget, man kan sidde og læse sig til, men vi har valgt at præsentere det på en helt anden måde, nemlig ved at rejse rundt og gå rundt i Danmark og opleve vigtige steder, hvor retshistorien stadig lever. Ja, vi vil fortælle om, hvordan Danmark er blevet, som det er. Og en vigtig faktor, når det gælder om at skabe det Danmark, som vi lever i nu, har jo også været udviklingen af den danske ret. Jeg står her, og nu er vi nået til den udsendelse, som er nummer 13 i vores program om, hvordan dansk ret nu blev, som den er. Den historie, vi skal fortælle her, den fortæller vi i en af de mest betydningsfulde sale i det danske samfund, nemlig Højesterets første retssal. Vi står i et lokale, som stammer fra 1921. Det er en del af Christiansborg, vi står i, og salen blev indrettet samtidig med, at man indrettede det nye Christiansborg. Og vi skal nu forestille os, at vi er til stede ved en af de allerførste retssager, der fandt sted i dette lokale. Vi er faktisk tilbage den 6. december 1921, kort efter at Højesteret var flyttet ind i de lokaler her, hvor Højesteret skulle træffe afgørelse i en af de sager, som både for sin tid og i virkeligheden også for eftertiden blev meget betydningsfuld. For at understrege betydningsfuldheden af denne sag, vil jeg sige, at det ikke bare er en juridisk sag, vi skal tale om. Vi skal faktisk tale om en sag, som havde at gøre med hele den måde, hvorpå det danske samfund er indrettet. Når jeg er ude og holde forelæsninger i udlandet, så bliver jeg nogle gange spurgt, specielt fra studenter, der kommer måske fra Sydamerika eller Sydeuropa. De spørger så, hvordan løste I Danmark det her spørgsmål, som hedder den retfærdige fordeling af jord. Og ser vi på det juridiske emne, vi skal beskæftige os med nu, så handler det nemlig lige præcis om det. Hvordan fordeler vi i Danmark den jord? Det er begrænset, hvordan det er. Hvordan har vores måde at fordele jord på været med til at skabe et lige samfund? Jamen, det er da et politisk spørgsmål. Det er ikke noget, domstolene skal tage stilling, kan vi sige. Og det er også lige præcis det, der gør den retssag interessant, som vi skal beskæftige os med nu, fordi den handler nemlig om, hvor går egentlig grænserne mellem, hvad det er, politikerne skal bestemme, og hvad er det, domstolene skal bestemme, og hvor aktiv en rolle skal en domstol tage, når det drejer sig om spørgsmål, som egentlig er politiske. Jeg har taget en bog med, hvor man kan læse om den historie, som vi nu skal fortælle. Den hedder Grever og Baroner og Husmænd, opgøret med de store danske godser i 1919. Og der kan man så også høre, hvad der altså er for en historie, vi skal fortælle. Det er egentlig en historie, som handler om jord og fordeling om jord, men en historie, der altså endte i Højesteret og endte med en afgørelse, der blev truffet i Højesteret den 15. december 1921 efter en retssag, der varede en uge. Så lad os vende tilbage og springe tilbage til december 1921, hvor vi skal forestille os lokalet her, fyldt af elegante herrer og damer, alle ejere af store godser, dybt involveret i den sag, som skulle afgøres nu her, nemlig var det i overensstemmelse med grundloven, at der var blevet vedtaget en lov i Rigsdagen, som bestemte, at den måde, hvorpå man nu kunne erhverve sådanne godser, den skulle ændres, og man skulle betale en afgift i den forbindelse. Inden vi går ind i sagen, skal vi lige sætte oppet her. Jeg står her med en advokatkappe. Der var 3 advokater involveret i denne sag.
den meget dygtige og kendte Fritz Bülow, han førte sagen for staten, og 2 advokater førte sagen for godsejerne, en kendt advokat, der hed Kondrup, og en på det tidspunkt ung, men senere særdeles kendt advokat, som hed Henriques, som blev en af de mest kendte danske advokater. Helt igennem et tillægsstykke på det højeste juridiske niveau med de bedste og mest veltalende advokater, man havde på det tidspunkt, og altså her en højesteretssidende, som nu skulle lytte. Hvad var det, der stod på spil i denne sag? Ja, for at forstå den historie, så skal vi langt tilbage i tiden. Så skal vi faktisk lige så langt tilbage i tiden, som Højesteret er gammel. Højesteret er fra 1661, og Højesteret var en del af det enevældige magtapparat, der blev bygget op efter enevældens indførelse i 1660 og 61. Og kort efter i 1670, så blev der redigeret en lov, som gik ud på, at man ville skabe en ny form for adel. En ny form for adel, der kunne have en titel, og titlerne var grever eller baroner. Det var den derværende konge Frederik III's rådgiver, Peter Schumacher, der formulerede disse regler. Og det, der var kernen i det, og som var nyt i Danmark, og som kom til at bestå meget længe, det var, at man kunne oprette godser, som havde den særegenhed, at de ikke skulle deles mellem arvinger, men at de kunne gå udelt i arv fra den ene til den næste generation, således at kun én i hver generation var besidder af disse godser. Det kunne hedde et brevskab, hvis det var meget stort, eller det kunne hedde et baroni, eller det var lidt mindre. Konstruktionen var, at dem kunne man give til kongen, og så kunne man få dem tilbage som det, der hedder et len. Et ord fra middelalderen, som betegner altså dette, at man i virkeligheden har lånt noget af kongen, og til gengæld skylder kongen troskab. Lidt senere ved danske lov fra 1683 indførte man en ordning, hvorefter man også, uden at det skulle være helt så store godser, og uden at der var knyttet så fin en titel som greve eller baron eller friherre til dem, også kunne få den ordning, at de kunne gå udelt i arv. Og så var der også den yderligere ting, at kreditorer kunne ikke søge fyldestgørelse i godserne. Så man havde altså her en måde, hvorpå man udelt kunne bevare en stor formue i fast ejendom og sikre, at den gik videre fra generation til generation. Det var der mange, der benyttede sig af, og en ganske stor del af landets jord var netop optaget af denne form for godser. Jamen, det er da i strid med lighedsprincipper, og det skaber der en voldsom elite med sådan en ordning. Ja, det gør det, og det var sådan set også meningen, at det skulle være på den måde. Der skabtes en elite inden for godsejerstanden, tæt knyttet til kongen. Det var naturligvis i strid med de idéer, som lå til grund for grundloven fra 1849. Den byggede jo på den franske revolutions idealer om frihed og lighed, så derfor blev det også bestemt i grundloven, at sådan noget kunne man ikke gøre mere. Len, stamhuse og fideikommier, som det hed med et fint ord, et fideikommi, det er noget, man betror, noget, som også skal gå videre, kan ikke længere oprettes, og det skulle bestemmes med en lov, hvordan man kunne afskaffe de institutioner af denne art, som allerede var bestået. Det tog så sin tid. Det gjorde det jo også med retsplejeloven. Der stod også i grundloven, at man skulle have mundtlighed og offentlighed i retsplejen, og man skulle have lægmænd. Det fik man først med retsplejeloven i 1916, der trådte i kraft i 1919. Og det er også der, vi er nu, før man fik gennemført den bestemmelse, som handlede om lenene og stamhusene og fideikommierne. Den blev gennemført ved en lov i 1919. Og det, som var det særegne ved den lov, og som gav anledning til en diskussion, det var, at det ikke bare var sådan, at man kunne bestemme, at nu skulle der ikke længere være knyttet de her bånd til en ejendom, altså nu skulle den kunne arves ligesom andet og deles, og kreditorer skulle søge fyldestgjort i den. Man kædede hele dette spørgsmål sammen med, og det er det, der gør det her spørgsmål så vigtigt og så interessant, og også politisk så interessant. Man kædede det nemlig sammen med hele spørgsmålet om, hvordan man kunne skabe jord til de mennesker på landet, som ikke havde deres egen gård. Altså på landet er der et hierarki, der er godsejere, der er gårdmænd,
der var husmænd, og så er der altså var der en stor gruppe, som bare arbejdede på landet, men ikke havde deres egen jord. Og kigger vi tilbage over dansk landbrugshistorie, så kan vi jo se, så er der jo en historie, der går tilbage til slutningen af 1780'erne, som går ud på, at man prøvede at sikre, at de, der havde en gård til leje, såkaldte fæstere, at de fik lov til at erhverve den og eje den. Og derved kom der jo en ganske stor og selvbevidst bondestand i løbet af 1800-årene, men en gruppe havde man ikke kunne gøre noget for, dem der ikke havde noget, og som ikke fik nogen jord. Og det var den bevægelse, vi kalder husmandsbevægelsen, der prøvede at sikre dem. Og en af måderne, hvorpå man anede, at nu kunne man altså skabe sådan noget jord, det var ved at sige, jamen disse store godser, der nu skal afløses, de kan da afstå noget af deres jord, som vi så kan bruge til husmændene. Og det er sådan set den politiske, kan vi sige, den politiske drivkraft i selve ledsafløsningen. Det var, at den var ledsaget af et ønske om socialt at gøre noget for den gruppe på landet, som ikke havde nogen jord. Men egentlig var det jo ikke det, som grundloven gik ud på. For grundloven gik jo ud på, ledsafløsningen gik ud på. Ledsafløsningen gik jo sådan set bare ud på, at man skulle afskaffe de her bånd. Og de to ting bliver jo altså så kædet sammen, noget rent juridisk og noget politisk. Og det medførte så, at man for at skaffe jord, ledsagede man så kravet om, at man skulle afløse, eller muligheden, som man sagde, for at afløse af, at man skulle betale en meget stor afgift, nemlig 20% af godsernes værdi, under tiden endda 25%, samt afstå jord mod en erstatning til husmandsbrug. Og det var der godsejere, der fandt, eller det grundlæggende fandt, man blandt besidderne af sådanne godser, at det her, det gik alligevel for vidt. Måske ville man godt være med til en afgift og til at finde en løsning, men 20% og en tredjedel afstået mod betaling, det var for meget. Det måtte prøves. Og det er det, der er baggrunden for den vigtige sag, der kom her, at man altså mente, at grundloven beskyttede trods alt ejendomsretten, og her var jo egentlig ikke tale om andet, end at man skulle lave om på noget med arveret og kreditorforfølgning. Det kunne da ikke koste så meget, uden at man krænkede ejendomsretten. Og det er det, sagen kom til at dreje sig om. Og det særlige raffinement, som gjorde, at det var ekstra spændende, da vi stod her i begyndelsen af december 1921, det var, at den havde været for landsretten, og landsretten var i oktober kommet til det resultat, jo, den her lov, der sætter så strenge vilkår for de besiddere af sådan ejendom, for at få den til at overgå til det, vi kalder fri ejendom, det var i virkeligheden så byrdefuldt, at det var i strid med grundloven. Og der var især en advokat, der måtte strenge sig an, og det var advokat Bülow, der var statens advokat, for han havde jo faktisk tabt sin sag i landsretten, som han havde troet var nem at vinde. Og han besluttede også, at han ville føre sagen for Højesteret gratis, og gjorde det også. Så han stod altså her den første dag og forklarede, hvad det var, der var baggrunden for den her sag, hvordan grundloven jo ikke kunne være den, der skulle være i vejen for, at man gennemførte en vigtig reform. Grundloven havde jo sådan set stillet det relativt frit, hvordan man egentlig skulle gøre det, og man kunne ikke sige, at det her var mere byrdefuldt, end man nu måtte forvente, når grundloven inden for rammerne af grundloven. Og for ham stod så to advokater, en der repræsenterede godsejerne, og en der repræsenterede dem, der var såkaldte successorer, altså den generation, der ville rykke ind, når den nuværende generation var, og deres synspunkt var naturligvis det modsatte. Dette var et alvorligt indgreb i ejendomsretten, gik langt ud over, hvad man kunne forestille sig, at grundloven ville acceptere. Det var det, retten skulle tage stilling til. Da proceduren var forbi, gik der en uge, og den 15. december faldt dommen, som gik ud på, med stor dissens, at man ikke mente, at loven stred mod grundloven. Det var en byrdefuld lov, og vi kan også læse, når vi følger de voteringer, som lægger til grund, at de fleste af højesteretsdommere fandt, at det var meget byrdefuldt, det der var foregået, men at der trods alt var sådan, at det grundlæggende måtte være lovgiver, der bestemte de vilkår, hvorunder dette skulle ske.
Og dommen blev så på den måde vigtig, fordi den blev så et slags signal om, hvordan danske domstole, altså her Højesteret, grundlæggende ville stille sig, når man rejste det spørgsmål, om en lov var i strid med grundloven. Spørgsmål 1 er selvfølgelig, at det overhovedet noget, domstolene skal blande sig i? Er det ikke et politisk spørgsmål, hvordan det er med love? Jo, det kan domstolene godt, og det viser denne dom jo også, for man tog jo rent faktisk sagen op, og man behandlede sagen, altså man ville godt. Men hvor aktiv vil så en dansk domstol være, når det kommer til sådan et spørgsmål, og altså specielt til et spørgsmål, der havde så klare politiske implikationer som det her, for det handlede jo altså om, at rigsdagen ville gøre noget for en besiddelsesløs klasse på landet. Hvordan er det så at være højesteretsdommer? Er det højesterets opgave at vælte brikkerne for politikerne, og her komme og sige, jamen der er en grundlov, og der er en ejendomsret, og hvor går egentlig så grænsen for, hvad beskyttelsen af ejendomsretten siger? Man skal vist have en meget klar sag, før man som højesteret tør gå ind i det. Og det var også højesterets grundlæggende synspunkt. Særligt præsidenten Gram var meget utilbøjelig til at indlade højesteret i en strid med lovgivningsmagten om, hvor grænserne skulle gå for beskyttelsen af ejendomsretten. Og et flertal af dommerne var altså på den samme side, at selvom det var et alvorligt indgreb, så var det trods alt ikke så voldsomt, at man ikke måtte anerkende, at det måtte man kunne gøre fra politisk side, og jeg er personligt heller ikke i tvivl om, at det også har stukket under. Det egentlig drejede sig om, det var jo noget med jordfordeling og noget socialt. Og derfor er dommen også vigtig for at forstå den måde, Danmark er på. Altså det var et opgør med en meget velhavende elite. Ikke alle godsejere var lige velhavende, og ikke alle godserne var det, men det kom til at fremstå som et opgør med en meget velhavende elite, der havde meget jord overfor altså en rigsstat, der gerne ville. Og vi skal lige huske på, at vi er jo her 2 år efter den russiske revolution, så det er jo spændende og farlige tider. Vi er også i, hvor man så mere revolutionært på tingene. Den strid ønskede Højesteret ikke at gå ind i. Efter min mening gjorde man klogt i at træffe den afgørelse på det tidspunkt. Og jeg mener også grundlæggende, må vi sige, på lang sigt var det vel også, selvom man kan diskutere om husmandsbevægelsen sig selv var godt, så er det en god ting i Danmark, at vi har et samfund, der er nogenlunde ligeligt. Og skal vi altså forstå denne her dom og forstå dens betydning, så hører den altså juridisk hjemme der, hvor man diskuterede, hvor grænsen er for ejendomsrettens beskyttelse i grundloven, og politisk også hjemme der i spørgsmålet om at skabe det ligelige Danmark. Vil man læse mere om det, og hvordan det hele nu i detaljer så ud, og detaljerne er meget spændende her, så kan man som sagt læse denne bog, John Eriksen og Ditlev Tams, Grever, Baroner og Husmænd, der fortæller hele denne her historie. Men det er jo her på sin vis, den skal opleves i Højesterets sal, for det er altså en historie, der også er et juridisk drama.